Hej folkens. Jeg vil bare lige sige noget. Det er fordi, at jeg er kommet til at vise... det er fordi, jeg har lavet en hule. Og jeg har lavet en video med det. Med intro det hele. Den er ikke særlig god, men... Jeg synes bare, jeg skulle tage at se det. Men det er fordi, at jeg er kommet til at lægge den på den forkerte kanal. Så jeg vil bare lige sige, at... Altså, vi skal ind under en kanal, som jeg lige viser her. Ja. Det må I meget undskylde. I behøver ikke at se den. Jeg foreslår bare. Skal jeg lige ind på det. Ja. Jeg ved ikke lige, hvordan man gør det stort. Jeg kan ikke vise stort. Det står T-I-N-A-M-O-U-L-I-N. Hvordan skal jeg lige vise det? Jeg kunne skrive det på en side, men det tager lidt tid. Ved du? Ja, der er mange. Jeg synes, det er fordi, at det er min brødres kanal. Og de kørte på min mors ting. Og altså på min mors... Ja, hvad skal man sige? Min mors YouTube-kanal. Men hun bruger den jo aldrig, så drengen har fået den. Så mor, hun har jo brugt sin... Kan man sige... Sin e-mail på min telefon jo, fordi jeg skulle bruge noget for hende. Så er det også kommet ind på YouTube, så jeg kom til at lægge det op på en, for jeg har lavet video på den her. Så lagde jeg det op, og så fandt jeg ud af, at jeg lagde det op på en forkert kanal. Så det var lidt... Det var lidt dumt. Ja. Yeah. Jeg vil bare sige, at I skal til at gå ind og se den. Det var egentlig bare herfra. Og på resten. Jeg er oppe ved farmor. Og der kommer en video op senere for mig og mine søskende. Fordi de kommer her senere. Jeg har lige lavet hunden, det er derfor jeg skal se den. For at jeg fortæller, hvordan den er og sådan noget. Så vil jeg gerne have, for at jeg laver vlog senere. Om hvad der sker med mig og mine søskende. Men der gider jeg ikke vise hulen igen. Så ja. Bare gå ned og se den. Jeg skriver det ned i beskrivelsen. Hvad YouTube-kanalen hedder. Skal jeg ned i beskrivelsen står det der. Farvel. Hey.